H.C. Andersen og Lykkesholm. H.C. Andersen besøgte flere gange Lykkesholm på Østfyn. Herregården ligger ca. 15 km sydvest for Nyborg, i nærheden af landsbyen Ellested i det nuværende Ørbæk Kommune. Den består i dag af et trælænget, gulkalket anlæg med kamtakkede gavle, smukt beliggende i bunden af en dal og omgivet af søer. Oprindeligt lå herregården ikke her, og den hed dengang ikke Lykkesholm, men Magelund. I 1830'erne var H.C. Andersen en skattet gæst på Lykkesholm. Herregården ejedes dengang af familien Lindegård. Helt konkret var der her tale om enkefru Johanne Marie Lindegård. Det var hende, der mødte H.C. Andersen hos svigersønnen Søren Hansen i Odense. Og så tidligt som i 1830 inviterede hun dengang 25-årige digter til at aflægge et besøg på Lykkesholm. Besøget kom først i stand i 1832. I romanen O.T. fra 1836, som er inspireret af H.C. Andersens ophold på Lykkesholm, skildrer digteren, hvorledes hovedpersonen i romanen Otto Tolstrup med skib ankommer til Nyborg, ser byen og med hestevogn rejser videre til Lykkesholm. Om Nyborg fortælles således: den nøgenhed, det sidste skue af Sjælland frembyder, gør, at man dobbelt gribes ved den fylde og frodighed, hvormed Fyn fremtræder. Grønne skove, rige kornmarker og rundt om herregårde og kirker. Nyborg selv synes en levende hovedstad imod det stille, sørgelige Korsør. Her ser man folk på den store skibsbro, spacerende på volden og brede gader med høje huse. Her soldater, man hører musik, og hvad der på en rejse er højst oplivende, man kommer i et ypperligt værtshus. Udkørslen gennem den hvælvede port er overraskende. Den er længere og større end nogen af Københavns. Romanen beskriver også, hvorledes man nærmer sig Lykkesholm på følgende måde. Egnen blev mere og mere skovrig. Vejen gik forbi flere indsøer. Nu tittede herregårdens gammeldags takkede gavle frem. Man passerede en allé med vilde kastanjer. Jorden var belagt med halm, og man måtte køre skridt for skridt, til man kom igen porten ind i den større gård, der indsluttedes af længerne og den egentlige hovedbygning. Om denne strakte sig brede grave, næsten tilgroede med rør. Over den en solid bro med murede piller kom man gennem hovedfløjen ind i den inderste gård, der indesluttedes af tre fløje, den omtalte antikke og to nyere. Den fjerde var et lavt gitter ud til haven, hvor kanalerne tabte sig i en indsø. Når H.C. Andersen ferierede på Lykkesholm, befandt han sig godt. I hvert fald i fru Lindegårds leveår. I forbindelse med det første besøg noterer digteren sig i flere breve, at man næsten gør for meget ud af ham. Det er første gang, jeg ret har følt behageligheden ved at være digter. Han var bestandig omsværmet af damer og unge piger. De kæle dækker for mig. Man forguder min roman, Improvisatoren. Alt, hvad jeg siger, finder de fortræffeligt. Og digteren erkender gerne, jeg er så uendelig elskværdig, når jeg ret bliver smigret. Ja, hvem er ikke det?
H.C. Andersen er, som den utrættelige brevskriver han er, ikke mindst i kontakt med familien Collin i København. I brevet til Collin fortæller digteren om den rent ud sagt fortræffelige mad, han dagligt indtager på Lykkesholm. Og da Edvard Collin på sin mere kontante og ironiske stil finder, at H.C. Andersen overdriver hermed, går digteren nærmest grassat, når han i sit næste brev, juli 1836, beskriver maden på Lykkes Holm således. Jeg skal beskrive dem, hvad vi fik i går hele dagen. Først te med dejligt græssmør på brødet, derpå kaffe med en fløde, som kunne stå. Det var klokken 8. Men klokken 10 fik vi kyllingesteg og asparges samt portvin. Klokken 2:30 kødsuppe med delikate fiskeboller, steg, melon, gede, høns og jordbær, derpå kaffe. Klokken 8 te med julemad og det dejlige smør, og klokken 10 smørbrød med alle slags og varme stegte aborre. Dertil som ved middagsbordet rød eller hvid vin. Der er ikke noget at sige til, når H.C. Andersen i øvrigt tidligere beskriver det dilemma, han er i, når han nu rejser til Fyn. Han skriver således til Edvard Collin i 1836, mit åndelige, gode jeg siger, drag til Odense. Min mave siger, hvilken mad får du ikke på Lykkesholm? Varm frokost, herlig vin og gode senge. Mon man ikke skal lyde maven, den er dog centrum. At H.C. Andersen er digter, og måske ikke altid holder sig til den historiske sandhed, og måske også gerne vil imponere kolinerne i København, fremgår af følgende beretning, som han skriver i 1835. Jeg har fået det interessanteste værelse i et af de store tårne. En bred gammeldags topseng med røde damaskes gardiner. Hele Olympen er vævet i tapeterne, og over kaminen er hugget Kai Lykkes våben. Desuden spøger der her. Hele gårdens besætning tror det, men jeg har endnu intet mærket, skønt jeg især den første nat var noget overvågen. Gangen til mit værelse er behængt med adelige stive portrætter, der ser noget skimlet ud. I forgårs fik jeg den idé at bløde en klud og vaske netop øjnene på dem alle sammen. De skulle have set, hvor de glåede. En af frygterne, som ikke vidste deraf, og pludselig så dem, blev ganske forskrækket. Afsluttende skal det noteres, at H.C. Andersen til Collin om Lykkesholm siger, at det er det smukkeste sted, han kender på Fyn, og senere kalder han gården Isola Fortunata, men selve Fyn bliver Isola Bella. På Lykkesholm følte Andersen sig tryg og fri. Og her fik han frit spil imellem de unge til at udfolde det anlæg for humor med lyst til spøj og narrestreger, som han i særlig grad, ligesom andre unge og især fynboer, sidder inde med. Og til allersidst nogle optagelser, der viser, at han jo også færdedes meget udenfor i den smukke natur, der omgiver Lykkesholm. Her gik han lange ture og blev inspireret til den digtning, han følger op på. I 1839 er han sidste gang på Lykkesholm som gæst, men kommer der igennem 40'erne på visitter, mens han opholder sig for eksempel på herregården Glorup, ikke så langt fra Lykkesholm.
Det begyndte med et brev. Grev Moltke på Glorup indbød mig til sit smukke grevesæde. Jeg modtog indbydelsen og har været her flere dage, end jeg havde bestemt. Jeg har nydt gæstfriheden. En opmærksomhed, jeg aldrig kan gengælde, skriver H.C. Andersen til B.S. Ingemann i juli 1839. H.C. Andersen kom i 1839-1840 og i alle årene efter indtil 1869. Glorup er den herregård, H.C. Andersen har været længst på. Herregården, som molterne havde fået i 1762, stod i al sin imponerende skue. Her er H.C. Andersen på vej op ad trappen, ind i spisestuen, med det imponerende rabenske familiebillede, malet af Jens Juel, som også H.C. Andersen kan have nyt. Her ved bordet spiste H.C. Andersen sammen med greven og de to ældre frøkner samt eventuelle gæster. Måske har han siddet og tænkt, det gør ikke noget, at man er født i en andegård, når man har ligget i et svaneæg, mens han sidder og kigget på det hele. Fra spisestuen kan man gå ind i salen, hvor Adam Gottlob Moltke, den første Moltke på Glorup, hænger over kaminen. På kaminen står der et fransk konsolur, og ved siden af kaminen, der står Frederik den 5., som Adam Gottlob Moltke tjente. Det var også ham, der gav ham Bregentved. Salen er prydet med brokadestapeter, kinesiske vaser, og det helt store er vel kongeparets portrætter, malet af hofmaleren Pilo. Så gik vi ind i dagligstuen, hvor man om aftenen drak te. Der hang et portræt af fyrstinden Razumovska, som var gift med H.C. Andersens anden vært. H.C. Andersen var meget optaget af grevinden Elisa Moltke Huitfeldt, og han skriver, behager mig særdeles, hun er åndfuld og har et inderligt godt gemyt. Men grevinden var ikke så tit på Glorup, som H.C. Andersen kunne ønske. Hun boede ofte i Paris eller i Dresden. I dagligstuen skulle H.C. Andersen under sit ophold, specielt under den gamle greve, hver aften, som han siger i dagbogen, fører konversationen fra 8 til 10. Det betød nu ikke, at han skulle tale hele tiden. Han læste også op. Dels egne eventyr, eller andre værker. For eksempel læste han Wedels Saxo-oversættelse for dem og Ørsteds Ånd i naturen. Det var ikke altid lige vellykket, han skriver i 1845, læste eventyr, de sove ved dem. På Glorup var der, som på næsten alle herregårde, et fornemt bibliotek, som H.C. Andersen betjente sig af under sit ophold. Men det var samtidig låst. En gang havde Godslagen gemt nøglen for ham, og han var meget fornærmet. Og Godslagen sagde, at det var slet ikke på grund af H.C. Andersen, men på grund af grevens bror eller nevø. Men det tilgav H.C. Andersen ikke sådan lige med det samme. Der er mange og lange gange i det store hus, og de er præget af familiens interesser. Interesser for jagt eller malerier. Her ser vi Carl Blochs store billede af Grev Geert og Niels Ebbesen, og det var H.C. Andersens hovedpude, der blev til Grev Geerts hovedpude på maleriet. Et andet maleri, som det nye grevepar købte, var Niels Simonsens sort-hvide maleri af slaget ved Sankelmark. En meget national begivenhed. Jerichows pantedræberen var også en af nyerhvervelserne, som blev placeret i vestibylen. Bor hyggeligt i nummer 15 og 16 ud til haven, de sollyse værelser ud til vandbassinet. De værelser var ofte H.C. Andersens, når han var på besøg, faktisk så ofte, at der på nøgleknippen stod Andersens værelser. Her stod også denne byste, modelleret af Joseph Durham i London i 1847, som han lod Bissen lave en række kopier af, og som H.C. Andersen havde foræret greven. H.C. Andersen gik mange ture. I Kun en spillemand skildres parken.
Mægtige gamle træer med grene tæt slynget i hinanden dannede en uendelig lang allé. En kvindelig skikkelse af hvidt marmor stod med lænker bundet fast til en klippeblok. Mellem alléerne lå en sø med bratte kanter, midt i hvilken var en lille ø, hvor det brogede efterårsløv synes de praktiske blomster. Foruden gåturene var der på hverdage køretur rundt i det østfynske land. H.C. Andersen beskriver i sine dagbøger, hvordan livet var på Glorup. En gang fortæller han, stille glider dagen hen her på Glorup. Klokken 8 får jeg min kaffe på mit værelse. Så skriver jeg breve. Derpå spacerer jeg og er ved at tabe galoscherne i de dybe veje og gange gennem haven. Klokken 12 samles vi ved frokostbordet. Efter bordet spiller herrene billard, og jeg ser på malerierne. Så renskriver jeg min portugisiske rejse, og så sjasker jeg igen lidt om i havens våde gange. Klokken 5 præcis går vi til bords og drikker kaffe i grevindens hyggelige lune stue. Så går jeg op igen og ser fra vinduet ud over de våde marker, øjner Langeland og en stump af Sjælland hen imod Korsør. Klokken 8:30 mødes vi til te, og der har jeg endnu hver aften læst for dem. Slår så den store tornklokke sine 10 slag. Godnat, godnat, så stiger jeg til min højhed, og vægteren råber nede på vejen. Under sine ophold på Glorup gik H.C. Andersen næsten dagligt til Svinninge. Han havde 2 faste steder, præstegården og godslægens hus. Godslægen Dr. Winther spillede en stor rolle i hypokonderen H.C. Andersens univers. Han gik op til ham og diskuterede, samtidig blev de uvenner, men han kom alligevel dag efter dag og levede med i familien Winthers liv. H.C. Andersen besøgte ofte præsten. Kirkegænger var han derimod ikke så tit, men han var dog i kirke i 1863 og udtalte, at pastor Bjerring holdt en god prædiken. Men et andet sted siger digteren om præsten, han stinker af tobak, og han har rædsomme mange børn. Det havde han også, 14 styk. Foruden gåture var der på hverdage køreture rundt i det østfynske landskab. Det kunne være en tur til Frørup, hvor der til Sankt Hans blev holdt kildemarked. I 1850 var H.C. Andersen til marked, kørt til Frørup Kildemarked, der holdes på selve landevejen. Butik ved butik opfyldt med mennesker. Vi kunne næppe komme frem. Vores heste var ved at tage en og anden butik på hovedet. Vi gik til kilden. I træerne om den hang magre spæde lys og en lags af et blåt silketørklæde. Vandet raktes i en stor bryggerhussløv. Konerne vaskede sig 3 gange i vandet. Det er godt for mange ting, sagde en af dem. Det kunne også være en lille tur til Rygård, der hørte under stamhuset Moltenborg. Set riddersalen og kammerne med kaminer. Eller Røde Mølle. Efter bordet kørte til en af grevens møller. Her var net. Man kørte også længere væk. Til Broholm, Egeskov, Hæslærgård, Holkenhavn, Holstenhus, det var det længste, og Lykkesholm. Men Lykkesholm var ikke som tidligere. Han kunne ikke lide den nye ejer. Så man kørte meget. Når han samtidig sagde, at han kedede sig lidt, så må han egentlig ikke haft ret meget tid til at kede sig. Ferierne på Fyn var for H.C. Andersen ganske dejlige. Han vendte tilbage til barndommens land, men en lidt mere luksuriøs udgave, og han blev stærkt inspireret til et af sit allersmukkeste digte af det fynske landskab. Hvor redder sommeren vel blomstersengen, mere rigt end her ned til den åbne strand, hvor står fuldmånen over kløverengen, så dejligt som i bøgens fædreland.